Maria sad og nynnede. Hendes mor havde lært hende at sy babytøj, og nu var hun i fuld gang med at gøre klar til lille baby Jesus. Hendes mave var ved at blive ret stor, og hendes mor havde også givet hende noget tøj, som hun kunne passe. Maria tænkte på alt, hvad der var sket de sidste måneder. Sammen med Josef havde hun besøgt den gamle rabbiner, når de havde haft lidt tid til overs. Han havde vist dem alt muligt fra Guds ord, altså de gamle bogruller om Guds søn. De havde bestemt sig for at holde fast i at kalde drengen Jesus. De andre navne fra bogrullerne kunne blive hans kælenavne, eller måske handlede de bare om, hvordan Jesus ville være, når han voksede op. I starten havde Maria været meget bange for at skulle være mor til Guds søn. Men efterhånden som tiden var gået, havde rabbineren hjulpet hende med at forstå, at Gud nok skulle holde styr på det hele. Hun måtte bare stole på ham og gøre sit bedste. I byen Nazaret var det også som om, at folk næsten havde glemt, at Maria var blevet gravid, før hun var gift. Der var i hvert fald ikke længere så mange, som hviskede, når hun gik på gaden. Flere af hendes gamle veninder var også begyndt at tale med hende igen. Maria smilede. En af hendes kusiner havde lige fået en baby, og Maria havde fået lov til at holde den lille pige. Hun glædede sig til, at det blev hendes tur til at holde baby Jesus i sine arme. Nico holdt vagt ude ved fårene. En af de gamle fårehyrter havde set nogle ulve i nærheden for et par dage siden, så nu lå alle fårehyrterne og sov op af fårene for ikke at være for langt væk, hvis der skulle ske noget. De havde også tændt nogle bål her og der for at skræmme ulvene væk. Der var dog stadig meget mørkt, og Nico var glad for, at han havde sin nye varme fårepels på, for det var virkelig en kold aften. Nico og Philip havde øvet sig i flere dage på at ramme med stenslyngen. Alle hyrderne havde en lille taske hængende over skulderen med en stenslynge og nogle sten i. Nico holdt sig tæt op af Philip og hans far. Han følte sig en del tryggere i nærheden af dem. Han brød sig ikke rigtigt om mørke. Hvis han skulle tisse, ventede han altid til en af de andre, listede sig ud i nattemørket, og så fulgtes han med dem. Pludselig hørte han et hyl i det fjerne. Det løb ham koldt ned af ryggen. Han satte sig brat op, og det gjorde alle de andre hyrder også. Fårene vågnede også og begyndte at bræge. Hyrderne havde nogle fakler liggende, som de nu stak ind i bålene. Så snart de havde sat ild til dem, hævede de dem op over deres hoveder og svingede dem lidt fra side til side. Det var faktisk utroligt, hvor meget sådan et par fakler kunne lyse op. Den mørke nat forsvandt, og Nico følte sig meget mere tryg. Der kom ikke flere ulvehyl, og hyrderne lagde sig ned for at sove igen. Det tog noget tid, inden der var ro på både får og hyrder, men snart sov alle igen. Nico blev også mere og mere træt og faldt endelig i søvn. Shadrach. Shadrach listede ind i stuen, hvor nogle af stjerneforskerne sad og snakkede om turen. I morgen skulle de først op og sige farvel til kongen, og mens Shadrach var i skole, ville de tage afsted. Det passede ham fint. Han kunne så sige farvel til sin far og lade som om han gik i skole. Herefter kunne han vende tilbage, når ingen så det, og lægge sig op i sadeltaskerne. Stjerneforskerne snakkede igen om de gaver, som kongen ville have dem til at tage med til den nyfødte konge. Guld, fordi han var en konge. Røgelse, fordi han kom fra Gud. De var blevet enige om, at den tredje gave skulle være myre. Det var en slags dyr parfume eller salve, som man for eksempel kunne bruge til folk, der var syge. Man kunne også smøre myre på kroppen, når nogen var død. Shadrach syntes, det var en mærkelig gave, men en af stjerneforskerne havde sagt, at der stod i de gamle bogruller, at den nye konge en dag skulle dø for at redde mennesker. Shadrach syntes, det lød mærkeligt. Han ville hellere tage noget legetøj med som gave. Måske kunne han gøre det alligevel. Shadrach havde lidt penge liggende og bestemte sig for at gå ned i byen for at finde sin egen gave til drengen. Der var altid fest og farver på det lokale marked, hvor man kunne købe lidt af hvert i de mange forskellige boder. Krydderier, frugter, grønt og mærkelige ting fra fremmede lande. Shadrach gik længe rundt mellem boderne, men bestemte sig til sidst for at købe en bold i flotte farver. Den var da en hel del sjovere for en lille dreng end guld, røgelse og myre. Ja, det var faktisk en rigtig god gave. Shadrach gik glad hjem for at gøre de sidste ting klar inden rejsen dagen efter.